Ren Energi er udviklet i samarbejde med Verdensnaturfonden. Om at udvikle et produkt, der gør en forskel for klimaet. Og det er der ingen andre selskaber i Danmark, der gør. Ren energi kommer fra vedvarende energikilder. Hver gang du bruger strøm, så køber Naturenergi en tilsvarende mængde grøn strøm på det fælles danske marked. På den måde så er du med til at udfase behovet for, at vi skal brænde kul og olie af. Og så er det så sådan, at Verdensnaturfonden kontrollerer, at reglerne bliver overholdt. Det er jeres garanti for, at vi holder, hvad vi lover. Jamen, som noget helt særligt, så investerer Naturenergi 3,75 øre per kilowatt, du bruger i ny vedvarende energi. Der er du rent faktisk med til at købe et lille stykke af en ny vindmølle eller et lille stykke af et nyt biogasanlæg. Så hver gang du trykker på stikkontakten, medvirker du til, at der bliver bygget mere vedvarende energi. Det vil sige, at du er altså med til at sætte gang i en grønnere og bedre fremtid for os alle sammen. De fleste kunder ved de gamle, traditionelle elselskaber kan faktisk skifte til Naturenergi. Så hvorfor ikke gøre det nu?